Det er sygeplads. Jeg kan ikke mærke nogen skud. 17-årige Mille dør til en sommerhusfest. Alle er jo efter det tilbage med spørgsmål. Ifølge myndighederne er dødsårsagen en hjerneblødning. Det kan jo beskrives, det er frygteligt. Men da Milles efterladte begynder at grave i sagen, det er mange spor, som er borte, viser det sig, at der måske findes en anden forklaring. Efterforskningen bærer præg af mange fejl. Hvorfor blev jeg ikke afhørt? Vi står med en ukendt dødsårsag nu. Det skal frem det hele. Døden i annekset. Nu på TV2 Play.